Hej og velkommen til det her online kursus i shockwave-terapi. Mit navn er Jan Lasota, og jeg vil igennem et online forløb nu her lære dig alt, hvad der er værd at vide om shockwave. Og det gælder både det, der hedder den fokuserede shockwave, og også det, man nogen kalder for trykbølger, eller man kalder for radierende shockwave. Så du vil altså også lære forskellen mellem de her to. Jeg vil også komme ind på de forskellige typer af fokuseret shockwave. Der findes både en elektrohydraulisk, en piezoelektrisk og en elektromagnetisk shockwave. Så hvordan er forskellen på dem her? Og hvad er forskellen i det hele taget, udover at prisen er mange gange dyrere ved en fokuseret shockwave i forhold til en radierende shockwave? Selvom man måske bruger det for de samme ting stort set, for de samme tilstande, vi har i bevægeapparatet, så er der selvfølgelig en forskel. Jeg vil bruge et shockwave, som man kan købe ind på acupunctureshop.com, der hedder en Astar M+. Men du behøver ikke at have sådan en maskine for at tage det her kursus. Du kan have hvilken som helst shockwave-apparat, fordi de protokoller, man anvender, de bar, man bruger, de hertz, man bruger, er identiske på de forskellige skader, uanset hvilken maskine du anvender. Rent faktisk vil det også give mening, at selv hvis du ikke engang havde en maskine, men måske bare overvejer, eller ikke engang overvejer, men måske bare vil tænke, hvornår skal jeg henvise patienter til en anden klinik, som måske har en shockwave, og er det en fokuseret shockwave eller en radierende shockwave, jeg skal henvise til. Så her der vil du lære alt, hvad der er værd at vide omkring shockwave, og også de her forskellige protokoller. Jeg vil samtidig med også gennemgå den her maskine ned i detaljer, hvordan man indstiller behandlingsprotokoller, hvordan man indstiller sådan en maskine til forskellige tilstande. Og sidst men ikke mindst, så vil jeg også gennemgå nogle forskellige måder at behandle på for muskulære problemer, for tendinopati, altså i seneproblematik, ledbåndsproblematik osv. Så der viser jeg nogle forskellige tilstande, og hvordan man bør behandle korrekt. Det her kursus, det har du fri adgang til i 2 måneder, så du kan se de her videoer så mange gange du vil. Og når du er færdig, jamen så kan du lave skal du lave en multiple choice opgave på 20 relativt nemme spørgsmål, som egentlig bare bekræfter, at du har set og forstået det her, vi har været igennem. I starten vil du kunne downloade et materiale, som du kan beholde, hvor alle protokollerne er med. Der er også alt med, som jeg følger slavisk ud fra den her præsentation, så du kan simpelthen downloade et kursuskompendium til evig eje efterfølgende. Når du har taget din prøve til sidst, så vil du få et diplom tilsendt automatisk, som du også kan gemme inde på din online profil. Og der står, at den indeholder 7 timer. Det er fordi det kursus her, det varer 7 timer, hvis man skal holde det i en klasseundervisning. Og derfor så kan man føre det 1 til 1 over på online-delen. Så hvis du også mangler nogle rare point, men gerne vil vide noget omkring shockwave, så det er også en mulighed, du kan gøre, at tage det her kursus, og så får du 7 efteruddannelsesrap timer, som oftest er, i hvert fald ved de fleste brancheorganisationer, godkendt, alt efter hvad det er for en uddannelse, du har. Det er klart, det skal jo selvfølgelig være fagligt relevant, som man kalder det. Men derudover, så vil det her kursus være for alle, der har et shockwave-apparat, uanset hvilken type, hvilket mærke, således at du præcis ved, hvordan du skal behandle, og hvordan de her maskiner rent faktisk virker. Fordi der er ikke så mange kurser, udover når man køber apparatet, får man lige at vide, hvordan man skal trykke på start og slut, og så videre, og så resten må man selv finde ud af. Og her der nørder vi lidt mere ned i selve apparaterne, og hvad shockwave egentlig er for en størrelse. Så velkommen til det her kursus, hvor jeg laver ikke for lange videoer, men en masse små videoer, som cirka varer et sted mellem 15-20 minutter maksimalt, og så læser du ikke når at gå helt kold i det, og som sagt, så kan du jo tage det i dit tempo,
når det passer ind i din travle hverdag, og du kan se videoerne så mange gange du lyster. Så velkommen til, og lad os så sætte os tilbage og begynde at lære noget om Shockwave.